Der er sgu da ikke mange mennesker her. Der er da de to arbejdsmænd der. Tænker vi her? Fint. Måske skulle lige forklare, hvad det er, altså hvad det er, I vil med det her. Jamen så, altså få dem ind, danske ambassade, skal I være frie? Det er de videoer, man ikke kan fortælle herude. Dem kan vi så fortælle inde på ambassaden. Et lille stykke dansk jord, ikke? Som vi har taget tilbage. Hold nu kæft, hvor er der mange lækre kællinger. Det er helt vildt, så mange gode damer. Der er så vældig trævlige mange hjemstældige kvinder. Nej, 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 mennesker. Mennesker. Mennesker er begge kønne. Det smager forfærdeligt. Jeg hader øl.